Hej og velkommen til, Henrik Christensen fra cykelstart.dk, og i den her video, der skal vi unboxe et par hovedtelefoner fra danske Saget. Modellen hedder, den hedder Rocket X, der har tidligere været en ikke-X-udgave. Den her model er så opgraderet med ANC, og det er det nye, der er i det her sæt. Modellen her består af de her to trådløse Truly Wireless Earbuds og et opladet etui. Men lad os prøve at se, hvad der gemmer sig inde i den nydelige emballage. Billedet her, der indikerer, at det er et sæt, der er velegnet til træning, de kan holde til det hvert. Og her ser vi selv opladet etuiet og de to earbuds. Selve etuiet udført i hårdt plast med sådan en lille læder feature her. Ser faktisk super lækkert ud med et lille låg på. Og så er der plads til de to earbuds her. Om bagpå USB-C kan jeg se til opladning. Og det er faktisk et rigtig fint lille etui, hvor du kan... Du kan både oplade dem, men du kan også opbevare dem, når de ikke er i brug, så ved du altid, hvor de er, og de er godt beskyttet. Så har vi et USB-kabel, USB-C vil jeg mærke, til opladning af etuiet her, en lille vejledning, og et par ekstra AirTips, hvis ikke de passer dem, der sidder på i forvejen. Prøver vi lige at lægge det her til side, og så kigger vi lidt på selve earbudsene. Hvis vi kan få mod. Sådan her. De ligner de fleste andre Truly Wireless Earbuds. De fylder ikke specielt meget. Har sådan en lidt stor kant her, som kan sidde i øret, så den sådan skaber en fin komfort og bliver siddende. Og så har den delen her, som går ind i øregangen og holder den fast. Der er... formentlig noget betjening på en af dem, det har jeg ikke helt styr på endnu, men ellers ganske nydeligt design, vejer ikke ret meget, føles ganske lækre. Det bliver spændende at komme ud og prøve dem og se, hvordan de egentlig performer, når man er ude og dyrke noget motion. Det var en unboxing af Rocket X fra danske Saget. Tak fordi du så med. Hej.